glemte mor at vække dig. Så bussen kørte, og du selv skulle finde vej. Og var der modvind og lidt støvregn. Helt ærligt, hvor besværligt, jeg savner dig. Klokken var lidt i 10. Du skulle med klokken 9. Du dukkede aldrig op. Og alle folk kunne se det. Nu må det stoppe. Men var det min fejl? Var jeg lidt for længe om at rose dig? Jeg gav dig 7 i engelsk, men du bad om mere. Meget mere. Og fik nej. Ej, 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 ej. Open benbrud und hofteskred. Skal der til, hvis du ikke skal være med? Op på hesten og så afsted. For nu det nu, lille du, for vi mangler en ving. Klokken var lidt i 10. Sig du skulle være nummer 9. Sig du dukkede aldrig op. Sig und alle folk kunne se det. Nu må det stå. Men var det min fejl? Jeg ved jo godt, at jeg kan være streng og stejl. Er altid første vælger, når vi laver hold. Til høvdingbold, tilgiv mig. Hej, hej, hej. Jeg tænker på, hvordan det kunne ske. Det på grund af al min papmaché. Fik du nok af kartoffeltryk? Helt ærligt, det er ubærligt. Jeg savner dig. Jeg gør dig 7 i lær. Siger jo, du synes du burde have mere. Siger jo, så du mødte aldrig op. Siger jo, og alle folk kunne se det. Nu må det stoppe. Det er godt nok tavligt, at det er min kaffeånde, som du ikke kan lide. Spiser min pastil og kan ikke gøre mere. Så kom nu her, tal til mig. Hej, hej, hej. Hvorfor gør du det her? Hvorfor flår du mit hjerte i tu? Og hvorfor lige præcis nu, hvor vi har spændende tema? Det er ikke det samme det her, når du kun er lavet alene. Klokken var lidt i 10. Sig du skulle møde klokken 9. Sig du dukkede aldrig op. Sig og alle folk kunne se det. Nu må det stoppe. Jamen godt så. Så ses vi bare i morgen klokken